Fallout 4 er allerede en klassiker. Da det udkom i november måned, var de fleste Fallout-fans mere end begejstrede, og som tiden er gået, har det vist sig, at spillet holder og hele tiden byder på nye, spændende oplevelser. Nu er der så begyndt at komme DLC'er med nye, interessante elementer. Troldspejlets Benjamin har set på de to første. I dag skal jeg spille noget lidt med de to udvidelsespakker til Fallout 4. Som er Automatron og Wasteland Workshop. Vi starter lige lidt med Automatron, hvor vi skal bygge en robot. Så kan man vælge, om man vil ændre på en robot, man allerede har, eller om man vil lave en ny. Vi kan ændre lidt på Cotsworth. Vi kan sige, at vi er træt af, at Cotsworth er en Mr. Handy, og vi vil gerne have, at han får nogle nye ben, for eksempel. Når man er færdig med at bygge sin robot, så kan man sætte dem til at gøre diverse ting i sit settlement, som for eksempel at beskytte en ved de her guardposts, eller man kan sætte dem til at samle mad ind fra sine marker, eller man kan få dem til at følge efter en. Der er et lille minus ved det, og det er, at de ligesom automatisk, hvis man sætter personality subroutine på, prøv at se, så trækker den mig ind i en samtale her, om den gerne vil, om man skal afsted. Og så den så bliver til ens companion, og det er ikke altid, man lige vil have det. Og nu hopper vi videre til den helt nye, hvilket er Wasteland Workshop, som tilføjer en masse nye og gode funktioner. Her har jeg altså bygget en arena, hvor at jeg har nogle dyr, der kan kæmpe mod hinanden. Vi har arenaen lige her. Så jeg tænker, at vi bare sætter det i gang nu. Så kan man så se, hvis man lige hurtigt klikker her. Så kommer alle settlersne hen for at kigge. Og hernede kan vi så se, at der er en deathclaw i gang, og den nakker hos alle. Så kan man jo så efter kampen, hvis man vil, loote de forskellige ting, der har været med i kampen. Jeg kan ikke helt forstå, hvorfor det er, at Deathclawen er heroppe, men ja, han gør ikke selv også noget. DLC'en tilføjer jo så også nogle nye materialer, eller ting, man kan bygge med. Det vigtigste, det er nok concrete, som er det, jeg har bygget det her af. Problemet med det er så, at man faktisk sagtens vil kunne få noget, der minder meget om med mods på PC, som der jo også på et tidspunkt kommer til konsoller. Til gengæld kommer der jo så her i maj den sidste DLC her for nu, som er Far Harbor, som altså foregår i... Man ved ikke så meget om det, men det skal være noget med en masse med vand og sådan noget. Altså, det er nok på en meget... Indhøjt lidt ligesom den her, men bare meget større. Og ja, det bliver så den store DLC til Fallout 4, som jeg er meget spændt på, og som jeg håber, at I nok også er. Og ja, så det er egentlig det. Ultra, når og hvor det passer dig. Hop ind på Ultra-appen eller dr.dk/ultra.